sydfynskalenderen.dk. Din guide til gode oplevelser på Sydfyn. På Naturama i Svendborg kan du i aften høre om dyrene, der ikke burde eksistere. Du kan høre Danmarks eneste kryptozoolog Lars Thomas fortælle om arbejdet med at finde ud af, om søslanger, havuhyre, afskyelige snemænd, jyske pumager og fynske løver er fiktion eller fakta. Foredraget starter kl. 19. GOG tager i aften imod Ribe Esbjerg i håndboldligaen. Efter en tam indsats og nederlag i sidste weekend, er GOG nu opsat på at vise gode takter igen, og det får holdet mulighed for i aften på en alternativ hjemmebane, nemlig i Odense Idrætshal, hvor der er kampstart kl. 20.30. Fredagen står blandt andet i uhyggens tegn med Horror Nights på Valdemar Slot, Halloween Sydfyn Haunted Park i Byparken Hostrup, og Halloweenfest i forbindelse med åbningsfesten for Polymeren i Årslev. Er du til live musik, byder fredag aften blandt andet på koncert med Bo Evers på Kammerateriet i Svendborg og Ankerstjerne på Den Blå Gård i Svendborg. Du kan få hele overblikket over alle tilbudene på sydfynskalenderen.dk. Vil du også have dit arrangement med i Sydfynskalenderen i radioen, på nettet? Tast ind helt gratis på sydfynskalenderen.dk. Præsenterer sig Fynske Bank. I dag, i morgen, i fællesskab.